Jeg hedder Karsten. Det er mit naturmagasin. Og her kommer jeres allesammens yndlingsvært. Naturens ven nummer 1. Karsten Fyrgren. Den geogrævling. Nu er kommet ud i naturen. Kom med. Vi er meget heldige her. Det er en af de mest giftige planter, der findes i den danske skov. Den hedder Vamium iractium. Det man ikke må gøre, det er gøre præcis sådan her, fordi de syle spidse nåle kommer ind i huden og spreder en gift, der. Der er heldigvis der ikke sket noget med mig. Kom, nu skal vi finde harer. Kom her. Vi har et helt frisk spor her. Ja, det er harlort der. Den var tæt på. Hørte I det? Kom. Meget tæt på. Hallo. Hallo. Den geogrævling. Mange kender det, at de går en fredelig tur i skoven, og så kommer der en grævling, overfælder den, dræber børn, et eller andet. Jeg har ikke råd, hvordan man stopper sådan noget griseri. Man finder allerførst et godt våben, en pind, en kæp, et arm. Den er okay. Så kom på grævlingjagt. Kom. Grævling. Grævling. Kom fedt frem. Det jeg gør nu, jeg efterligner en markmus. For satan, den står! Den er stadig derude. Det lykkedes mig lige at komme væk, men jeg ved ikke, hvad der skal. Satan! Der er der ikke. Den eneste måde, jeg kan komme ud af, det vil jeg løbe. Det lykkedes mig at slå væk fra grævlingen, men min kameramand, han er væk. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, jeg er bange. Hvad fanden? Hvad laver du? Jamen, grævlingen er forsvundet. Hvad? Grævlingen er forsvundet. Nå, det... ja, okay. Den geogrævling. Det er ved at være slut for i dag. Men før vi slutter, så har jeg fundet en sms om dagens spørgsmål. Kære Karsten, kom hjem til Karsten med hilsemor. Vent lige. Hej mor, det er Karsten. Nej, mor her. Mor. Okay. Ja, jeg elsker også dig. Nej, min ble den er ikke blevet ud. Nej. Okay. Okay, vi ses. Hej. Hey.
Okay, sluk. Nej, sluk det der. Sluk. Goddag aften. Hej, halløjser. Dagens spørgsmål. Det er fra Linda. Og hun spørger, hvorfor hedder vintergækkerne vintergækkerne? Det er faktisk en lidt sjov historie. Kom med herover, her er der nogen. Sjovt nok. Ja, det er nogle flotte eksemplarer af vintergækker. Rundt til. De hedder vintergækker. Det er jo fordi de er... det er jo fordi, at de er hvide som sne, og man bruger dem tit på gækkebreve. Og der er kommet navnet. Der er nogen, der siger, at det er et eller andet med, fordi de kommer op om vinteren. Det er en løgn. Det er absolut løgn. Så tak, Linda. Og tak til alle jer. Tak fordi I gad at kigge med. Vi ses næste uge, hvor vi finder ud af, hvordan man egentlig fanger en ræv med sine fødder. Den Georg Grævling.